Et vejskilt på langs i Los Angeles, USA. Det er nedlagt med vilje, fordi den her rumfærgen Endeavour skal kunne passere. I sine velmagtsdage fløj den med 28.000 km i timen. Det er noget langsommere end den her sidste tur gennem gaderne i LA går. Som både kollegaerne Enterprise og Discovery vil Endeavour blive sat på museum. Og med farten her er den først fremme meget, meget sent i nat.